Hello guys. Okay, let's. Jeg har allerede sådan åbnet den, fordi jeg havde. Ja. Jeg lavede en anden video også inde på min Spotlight. Ja. Så det er fra Summer Fridays det hele. Og det her det er en tester på deres det er deres Jetlag Serum. Og den har fået en test af. Ja, den har fået. Og let's open it. Og det er fra Sephora by the way. Den er så flot, jeg kan slet ikke komme over det. Der er deres jetlag mask, og så 2 lip balm. Den her den er med hot cocoa, og den her den er med toasted marshmallow. Som er limited edition, og altså toasted. Toasted marshmallow, den er limited edition. Nej, jeg åbner. Ups. Der er deres jetlag mask. Okay, den er stor. Er det sådan til læberne? Nej, det er til ansigtet. Jeg er rimelig sikker på. Ja. Overvej, hvor flot den er. Og det er med toasted marshmallow. Og den er i full size. Det er de alle sammen. Det er en maske. Nå! Oh my god, den dufter godt. Og så er der en sidste lipgloss her. Hot cocoa. Den er også bare den er parfumefri. Ja. Så du kan putte den i ansigtet over på læberne. Og den dufter også godt. Den dufter sådan hot cocoa. Sjovt nok. Nej, jeg synes, den dufter meget bedre. Jeg kan godt lide den. Den her dufter så. Den dufter sygt. Nej, der er ikke parfume Den her dufter ikke. Der er ikke parfume i, så den dufter den ikke. Du skal ikke tage den på! Jeg gjorde sådan her, uden noget på. Må jeg godt prøve den? Nej. Please. Nej. Nå. Bye!